Paulus blev født ca. 10 år efter Kristus i Tarsus i Kilikien i Lilleasien og blev kaldt hedningeapostlen. Han var uddannet skriftklog i Jerusalem og tilsluttede sig farisæerne og forfulgte aktivt de kristne. Han forsørgede sig selv under de mange rejser ved at arbejde som teltmager. Paulus slægt. Man ved ikke meget om Paulus slægt, men han blev født ind i Benjamins stamme. I Filipperne 3:5 står der omskåret på 8. dagen. Israelit af fødsel af Benjamins stamme, hebræer af hebræer. Efter sigende var hans far den meget eftertragtede romerske statsborger. Paulus arbejdede tidligere aktivt som farisæer og forfulgte de kristne. Derudover var han teltmager for at forsørge sig selv under de mange rejser. Indtil han blev omvendt, derefter brugte han al sin tid på at forkynde evangeliet. Omvendelse. Paulus omvendelse. I modsætning til de 12 disciple blev Paulus ikke omvendt ved at se Jesus, men ved at se den opstandne Jesus. I Apostlenes Gerning 9:1-20 blev Paulus rejse til Damaskus beskrevet. Han falder til jorden på grund af et kraftigt lys, og en stamme siger: Saul, Saul, hvorfor forfølger du mig? Derefter bliver Saulus blind og bliver ført ind til Damaskus. Der kommer disciplen Ananias til ham og giver ham synet tilbage, og Paulus bliver døbt og omvendt. Paulus omvendelse i år 34. Det centrale i Paulus' forkyndelse var, at Messias på alles vegne havde lidt forsoningsdøden, altså at mennesket er frikendt fra Guds dom til helvede, fordi at Jesus døde for os. Derfor handler hans lov ikke om gerningsretfærdighed som hos jøderne. Den fordømmer derimod de gerninger som hyklere og løgn. Det er gjort uden at hjertet er med. Derfor kaldes alle mennesker løgnere i salme 116, fordi ingen af hjertet helt kan holde Guds lov. Alle finder hos sig selv uvilje mod det gode og lyst til det onde. Derfor er der tale om synd, som fortjener Guds fred. Ud fra det fortæller Paulus om den gode nyhed med nåden. Han viser, at Kristus kom som den nye Adam for at skænke os retfærdighed gennem en ny åndelig fødsel i troen. Med en ny pagt, som handler om overgivelse og tiltro til Gud. Hvor omskærelsen tidligere som jøde var et symbol på, at man var medlem af den kristne kirke, var det nu dåben, som var det centrale. Jesus blev opstandet i år 33. Yes. Vi har Paulus tidslinje. Første besøg i Jerusalem i år 36. Paulus' andet besøg i Jerusalem i år 44. Paulus' første missionrejse var i år 46. Og Paulus' tredje besøg i Jerusalem var i år 52. Paulus blev arresteret i Rom i år 62. Modtager gaver fra menighed i Filippi i år 62 også. Og Paulus bliver martyret og dræbt i Rom i år 64. Slut fra Camilla og Jannik. Jo.